Americana. Det er jo først og fremmest pionerånden, der inspirerer. Det er ligesom om, at de amerikanske digtere og forfattere, de har taget sig retten til at genopfinde verden. Derfor er der digte, som I nu skal høre i musik og indimellem, vil jeg læse op af min egen personlige kanon af yndlingsdigte, den rullende kanon. Først og fremmest så kommer man til at tænke på Walt Whitman og hans Leaves of Grass. Det var jo i sig selv en frigørelse af det amerikanske vers, frie vers, bølgende bevægelser hen over stepperne, æbler, druer, Amerika foldet ud i al sin storhed, fuldt op af den amerikanske kanon, hvoraf mange er repræsenteret i aften, Robert Bly, E.L. Masters, som skrev Spoon River-antologien. Det er også sådan, at de døde digtere taler til os. Det er i sig selv en Spoon River-antologi. Og fantastisk, at den der ånd, den der spirit fra Amerika, har inspireret så mange generationer af digtere, ikke mindst i Danmark. Paul Borum har gendigtet nogle af de digte, jeg kommer til at læse op, og en hel generation før os. Johannes V. Jensen var fascineret af Americana, og inspireret af det, skrev om det, og i den lange rejse endte han også med at opdage Amerika sammen med Columbus. Modernisterne var inspireret af Amerika, og min generation, da vi startede som unge digtere, der var vi ikke så meget inspireret af de danske modernister, som vi var inspireret af The Beat Generation fra USA, Allen Ginsberg, Howl, On the Road, Jack Kerouac, alt det, der blev til ny musik, rockmusik, en livsstil, en fantastisk livsstil. Så velkommen til denne her aften, ind imellem musikstykkerne, så vil jeg supplere med oplæsninger fra den rullende kanon. Tak. Thank you.
Wallace, Stevens, Desillusion, klokken 10. Huset er hjemsøgt af hvide natdragter. Ingen er grønne, eller purpurrøde med grønne ringe, eller grønne med gule ringe, eller gule med blå ringe. Ingen af dem er mærkelige, med kniplingssokker og perlebesatte kvaster. Folk kommer ikke til at drømme om bavianer og strandsnegle. Kun her og der en gammel sømand, fuld og sovende i sine støvler, der fanger tiger i rødt vand. Oh,
John Keats. Klare stjerne. Var jeg blot klare stjerne, urokkelig som du? Ikke for i from og evig majestæt, som en naturens eremit, højt anbragt i den mørke nat, søvnløs med evigt skilte øjenlåg, at våge over morgenernes vande, når de som præster tvætter menneskenes kyster. Ej heller for at stirre på den ny, blødt faldende maske af sne på bjergene og hederne. Nej, men for urokkelig og uforanderlig at hvile min kind mod hendes hvide, høje bryst og mærke altid dets varme stigen, falden og vågen, sødmefuldt, urørlig, høre, føle, for evigt hendes varsomt dragende ånde og leve sådan altid. Eller sejne mod min død. Thank you.
Thank you.
Emily Dickinson. Jeg følte i min hjerne en gravfærd, der fandt sted. De sørgende gik rundt og rundt, til meningen brød frem. Da alle så var bænket ved dødens ritual, blev trommelyden ved og ved, til jeg blev næsten gal. Jeg hørte dem løfte en kasse og knirke hen over min sjæl med de samme støvler af bly igen, så rungede rummet af malm, som var himlene en stor klokke og væren blot et øre, og jeg og stilhed, en fremmed race, lå strandet her forladt. Så brast fornuftens planke, jeg tumlede ned og ned, ramte en verden for hvert stød og vidste intet mere.